+ 2 er lig med 3. Vi hader matematik. Ja, det er en 7. klasse, og det er en form for overdrivelse af skolereformen. Og så er den også lidt inspireret af bogen Intet. Ja, så. Og den foregår lige efter, at der er vedtaget en ny skolereform, hvor at vi alle sammen skal bo i kasser. Ja. Hvad synes I om Rebecca? Totalt nederen. Og hvad synes I så om mig? Lydpanik, Ja, så det er en form for kostskole i kasser. Ja. Ja. Helt Og så er det ligesom, så er der noget med noget klassehierarki og sådan noget, som ligesom laver selve historien. Ja. Jeg har et problem. Hvis du ikke kan se dig i spejlet for nylig, så har du 2. Hvis du ikke kan se dig i spejlet for nylig, så har du 2. Og jeg tror, det er noget med, at vores forældre har underskrevet en kontrakt, så de ikke rigtig kan få os ud af systemet. Ja, vi kalder hende for Helle. Vi kan jo stille. Men nu er vi jo 2, ikke? Der er premiere den 11. maj. Ja. Jeg tror, hvad spiller vi 2 uger? Ja, 2 uger. Ja, og så spiller vi igen til Folkemødet på Bornholm. Vil du ikke gerne have, at det skal være rigtig seriøst? Sådan et ordentligt cyberforhold? Fordi jeg i virkeligheden var bange for, at jeg ikke selv måtte være med. Klasseklasse. Måske var det ikke så god idé.